Jeg vil lige lave mig noget kaffe, så vender jeg tilbage. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Som sagt, står mit navn her på skærmen ind i Jensruen. Jeg er 23 år gammel og bliver 24 her til oktober. Og det er søndag i dag, og klokken er næsten 2. Jeg har ikke sådan lavet det store. Men her senere i bloggen, senere i den her blog, som bare går på søndag, der vil jeg fortælle lidt om, hvad jeg har lavet i fredags, og hvad jeg har købt i fredags. Og den pakke kaffe, jeg har set, jeg har lavet, får I også at se. For jeg fik en pakke kaffe ind ad døren, så det vil jeg også lige unboxe for jer her senere i videoen. Ellers er det bare sådan en nyde søndagen. Jeg har også lige sådan taget mig slappet lidt af og gå og hygge mig lidt. Vejret er hammervarmt. Det er også derfor, at jeg sidder i lidt sådan lidt tyndere tøj. Og jeg har også taget mig at gå i bad lidt senere. Men ellers er bare se, hvad søndagen går på. Den er lidt sen start af bloggen, fordi den er ved at være 2. Så nu vil jeg hygge mig med min kop kaffe. Og jeg kan se, min kæreste, han er ude og spille fodbold. Sådan koldt i haven. Så. Jeg opdaterer, når der er sket noget nyt. Hej alle sammen. Her er lige en opdatering. Klokken er nu 14:22. Og det er den 26. juni. Jeg har drukket næsten min kaffe, og tænker, at jeg vil senere slikke noget sol, men jeg overvejer, om jeg skal gå i bad, eller hvad jeg lige skal gøre lige nu, fordi jeg kam sveder. Og så har jeg lige lavet min negle. Jeg ved ikke lige, hvor godt I kan fornemme det. Bare sådan noget fra København. Normalt i København inde på Strøget. Er her. Jeg tror, det er den 9. der skal jeg til Fisketorvet i København. På fornøjelsestur igen. Altså sidst jeg var på fornøjelsestur, der købte jeg denne her. Den sorte der, den er lidt gammel. Faktisk pænt gammel. Den er fra 18. Så ja. Der skal jeg på Fisketorvet igen, hvor jeg havde tænkt mig at købe noget mere. Sko, tøj. Jeg tænker at finde en kjole og nogle sko til min 24-års fødselsdag den dag. Fordi når vi når til, jeg tror det er den 9. september, så er der kun en måned til, at jeg bliver 24. Det er lidt vildt at tænke på, når jeg aldrig tror, jeg kommer op i den alder. Det er den rigtige alder. Jeg har altid følt, når nu bliver jeg 22, så sådan. Jeg føler mig ældre, end jeg er. 23, vi er ved at være der. 24, jeg vil meget gerne være 24. Det er der, jeg synes, i den boble, jeg passer i. Her er lige et tidsspor. Jeg synes mere, jeg passer som en 24-årig, end det der 20-årig eller 23-årig. Ikke fordi der er noget galt med det overhovedet. Men jeg har også, som I har set i min tidligere video, haft et hårdt liv. Så jeg synes også, at jeg er 23, er meget ung. Og sådan helt, what the fuck, er jeg ikke ældre end det? Det er lidt sådan, jeg har det. Det er sådan lidt, jeg har oplevet en masse ting, og det har gjort mig stærkere. Men jeg vil også meget gerne bare, hvad skal man sige, hvad det, jeg føler mig som? Jeg føler mig ikke sådan. Her, jeg er 18. Altså, undskyld mig, men jeg føler mig mere som 24-årig. End bare de der... Jeg kan nu have sagt til de der unge, der ikke helt ved, hvad de skal gøre af sig selv. Det går hvad så på kofferten, men det betyder ikke, at jeg ikke har et liv. Og ikke gør noget. Jeg passer mit arbejde, køber mine ting. Gør, hvad jeg kan. Nå, men her var en opdatering.
Jeg vender tilbage, når der er sket noget nyt. Det er nogle timer siden sidst, jeg opdaterede jer. Ja. Klokken er faktisk lige nu 16. Eller ved at være det. Deromkring. Jeg har snakket med en folkeskolekammerat i dag. Det er en, der hedder Patrick. Og han er nok en af mine bedste kammerater i fra min folkeskole. Det er ham her. Han er nok en af de der følgere på min Instagram, Facebook og på min YouTube-kanal. En rigtig god kammerat. Og her kan man så se, hvor gode venner vi er. Vi har altid kendt hinanden. Vi har nok kendt hinanden, siden vi... Altså, vi startede i skole sammen. Jeg er nogle år ældre end ham. Han er vist 22, men nu må han rette mig, hvis der er blevet klokken til 16. Men vi har kendt hinanden i 9-10 år. Han har altid været der for mig. Og han er en trofast ven. Vi har gået til skolen sammen. Vi har spillet bold sammen. Vi har drillet hinanden. Og det minder I med Patrick, jeg husker mest, er en dag, vi er til idræt. Om fredagen i skolen. Hvor at han faktisk gør det, at vi skal træne til idræt. Og på det her tidspunkt er jeg måske 14. Og han er måske 10. Nej. Jeg må være 15. Jeg kan ikke lige helt regne ud, hvor gammel Patrick er. Han er vist 22 nu. Så det kunne godt passe, da jeg var 14, var han 13. Men han har altid været min gode kammerat og vil altid være det. Men hovedsagen er, at jeg dykker meget sport på det her tidspunkt. Gik til springgymnastik, taekwondo, og så svømmer jeg om onsdagen i skolen. Så om fredagen i salen og vi i vores idrætshal, vi gik i, der gør han det, at han løber. Og så lige pludselig, så siger han, hvad fanden, der var natte. Jeg løber bare lige forbi ham, jeg var hurtigere end ham. Det siger måske, hvor hurtig jeg egentlig var på benene dengang, og stadig er. Jeg træner mig op til det igen, men nu er jeg skadet med min ankel, så lige så snart jeg kan, så tænker jeg da, at jeg skulle løbe igen. Ja, men Patrick er min gode kammerat, og det har han altid været. Han husker tydeligt en episode med mig, fra da jeg var i folkeskolen, en pige på Super. Ærligt, jeg kan ikke huske, hvad hun hed. Og hvis jeg kan, vil jeg heller ikke udstille hende. Men jeg blev så sur på hende, at hvis Patrick ikke havde dukket sig, så kunne han godt have fået en midlertidig hjernerystelse på grund af mig. Fordi vi havde en kaffekande. Den tog jeg bare lige op og løftede, og så kom den bare flyvende. Hvis Patrick ikke havde dukket sig, så havde han fået en termokande i hovedet. Og det snakker vi meget om og griner i dag. Det siger måske, hvor højt mit temperament er. Ikke fordi man skal være bange for, at man får en termokande efter sig, hvis man siger noget forkert. Men måske for at sige, at der var ikke engang på ADHD-medicin, eller fik de rigtige hjælpemidler, selvom jeg gik i en speciel klasse. Han vil ikke kalde mig psykopat, han vil bare sige, at jeg har nogle kæmpe udfordringer. Han er nok også den, der har holdt igennem hele mit liv. Jeg har drillet ham gevaldigt, men han er også det menneske, der betyder allermest for mig. Fordi når han ikke var der, var jeg rigtig ked af det. En lang periode var han der ikke, fordi han var syg. Og da han så endelig kom tilbage, så var jeg lidt den der prinsesse i skolen. Bare væk, drengen! Men han var også den, jeg kaldte på, når alt var helvede. Og hvad skal man sige, nu bliver han nok lidt sur på mig, men han var lidt min tøffelhelt i folkeskolen. Sagde jeg noget, så gjorde han det. Sagde Patrick kom her, så gjorde han det, og jeg var nok også den, efter han kom tilbage for at være syg. Han fandt sig i rigtig meget fra min side af, og han gjorde rigtig mange ting over for mig. Men han valgte så heldigvis også at sige, da jeg så siger, jeg vil hen og sige til Patrick hej igen. Så er det også bare sådan, drengen flyt jer, nat jeg kommer. Han var også lidt vild med mig, men det forstår man godt, altså se mig lige. Selvtiden fejler i hvert fald ikke noget. Men Patrick var min
og er min allerbedste ven fra folkeskolen. Han har stået mål til alt. Om jeg var hissig, tvær, glad. Han var der altid, og det var de mange af dem i skolen. Men Patrick var noget specielt, og det vil han altid være. Her var bare en lille opdatering, og for resten, så får jeg en blæser, så jeg kan holde det her varme ud. Har en af mine personale, der er blæser med, han gik ind på mit værelse og kunne godt mærke, og siger, what the fuck, hvordan kan du i den her varme? Der står en blæser lige her. Men det føles som om, jeg har tændt radiatoren. Og den bare kører på det max. Det gør den ikke. Den er slukket. Så han sagde, jeg har taget beslutningen. Du skal have en blæser. Godt, hvad du har to. Du har en. Men det er simpelthen for varmt dit værelse til, at jeg nogensinde skal have, du har det på den der måde. Gætter jeg på. Han ved i hvert fald godt, at jeg har varmt på mit værelse, og jeg kan ikke holde ud til at være her. Så. Nu må vi se. Her er en opdatering. En af mine personaler er kommet tilbage. Han var syg i fredag og i går, og i dag er det søndag, og han har vores vifte med til at tage på første sal. Jeg tror også, nogle af os, dem nedunder, de skal have, men også her på første sal skal i hvert fald have. Jeg har en borevifte og en vifte, jeg låner min kæreste, og det er også den, I kan høre, der lige nu larmer, og egentlig gør, at mit hår er sådan, at jeg får kulde. Men den her varme er overhovedet ikke mig til at slappe af. Jo, hvis jeg kunne lufte mere ud, kunne jeg nok godt klare det. Men problemet er, at vi har et sikkerhedsvindue, så vi ikke kan hoppe ud på taget og hoppe ned og stikke af. Sådan er det svært at bo på kuffen. Så vi kan ikke få så meget udluftning, hvis det er det, vi gerne vil. Og vores sikkerhedsvindue kan vi ikke åbne før, at vi kun skal gøre dem rene, men vi skal have et personale sammen med os, når vi gør dem rene, og skal skynde os. Sådan, ikke, vi må ikke stå nørkle med det, vi skal skynde os at gøre det. Fordi reglen er, at vi må ikke have det åbent. Så ja, jeg vil opdatere jer lidt senere, når jeg tænker, at jeg finder ud af, hvad jeg gør i den her varme. Men jeg håber, jeg får viften, for i det her er totalt galimatias, rent har sagt det. Så en lille opdatering for mig. Jeg har fået en blæser, som I kan se. Og vi skal have regn. Det må man sige, at vi har fået. Et meget, meget skønt regnvejr, som vi har behov for. Det er nogle timer siden sidst, jeg opdaterede jer. Klokken er 21.11. Så det er nogle timer sidst. Sidst jeg opdaterede det, der var klokken måske højt 16. Ja, en af mine nøgler falder af, den skal lige have sat på. Nu vil jeg bare lige fjerne resten af det her, og så lidt med ansigtscreme, som jeg plejer at gøre her lidt om aftenen. Men jeg har været i bad, og taget noget nyt tøj på. I morgen skal, hvis jeg er sådan, at en af de andre beboere kigger sådan et stykke rigtig tæt på mig, lige i nakken af mig. Og problemet er med den her beboer, ham og mig, vi har en konflikt kørende. Han har overfaldet mig, givet mig krasse mærker på halsen. Mere kan jeg ikke sige om det. Så jeg er sådan lidt, skal lige have mit hjerte igen tilbage, hvad jeg nu har sagt det. Det kunne jeg gå i galt, det var.
Jeg har en Maria Tandbums der. Og nu ligger min bumse serum inde på mit værelse. Så det er jo meget fedt. Og selvom man har været i bad, rensler jo stadig altid mit ansigt, for der kan sidde gamle make-up rens og gamle rester af make-up på de seneste par dage, hvis jeg ikke lige har fået det af. Og ens hud har også bare godt af det. Så var der en knold, og så lad lidt bagdakken være løs. Og igen, jeg håber snart, jeg skal til frisøren og have det her farvet. Altså, det her inden skal blive ved med at være brunt, og så kunne jeg godt tænke mig, så den her udgrunning blev lidt slettet, så det var lidt lyst. Man kan fornemme dem her, er hårene lidt lys af solen. Så det er sådan, at kroningen er ikke her helt, men det er sådan lidt lyst hvidt. Og så er der en kæmpe udgroning her, og her dog. Herovre er der også sådan en lille smule lyst. Så ja. Jeg bruger bare den sædvanlige inden for det her. Det er ulempen ved at have neglet med. Så er det godt, man får. Jeg altid har en måde at have handsker, når man har negle. Hvis jeg ikke kan. Det er så dumt ud, men jeg vil ikke have cremen ind under min negle, for så får jeg det ikke ud igen. Så vil jeg hellere bruge handsker til det. Og igen, jeg bor på et sted, og jeg kan heller ikke tåle sæbe. Så det der med at vaske fingre, det er ikke så sjovt. Selvom det er parfumefri. Og så er der nok mange, der vil spørge dem, hvorfor kan jeg så tåle at gå i bad? Mine hænder er meget udsat. Og her på torsdag skal jeg til læge og svare på nogle blodprøver. Det bliver spændende at se, hvad de siger.
Nu vil jeg næste klip, kan I se, hvad jeg har købt i fredags på min udgang. Så er jeg tilbage. Her er, hvad jeg købt i fredags. Og hvis I synes, det larmer, så er det fordi, min nye glaser er lige her. Så jeg håber, I kan høre mig. Men den første af tingene var denne her. Er en hårmask. Eller reparation. Og i samme omgang købte jeg denne her. Som egentlig bare for Netto. Som hedder Shampoo Gel. Det var ikke en balsam til den her, men jeg tænker, at de her to de passer fint her til sommer. Og de dufter også mega godt. Og hvis vi bliver inde i samme kategori, købte jeg en shampoo. Nej, undskyld, conditioner. Og den her er så på 750, og det er også den, jeg har vasket mig på med i dag. Ikke denne her, men den blå, jeg fik for nogle flotte i en flotte pose for noget tid siden. Men der er bare denne her. Jeg har bare købt dem, for jeg kan godt lide mærket derfra, så det vil jeg gerne have været af. Og så har jeg shampooen, der så er 1000 ml i. Og hvis I ikke kan se, der står her. Så det er et sæt. To af dem. Og af drikkevarer købte jeg denne her. Med sådan en frugt. Jeg ikke lige ved, om jeg ville kunne lide. Så derfor valgte jeg kun at købe en af dem. En kasse Faxi-Kondi 03. Men den bruger jeg. Men den samme, den er Maratza, havde de også i mango. Den købte jeg nogle flere af, for jeg kan godt lide mango. Den anden punkt er lidt i tvivl om, hvad er. Men ikke sidst mens. Den her, som I kan se, jeg har drukket, den kan jeg godt lide. Og den sidste ting var denne her. Skønne rosenbusk. Den vil være pæn på mit værelse. Så tænker jeg lidt at sætte den på mit bord her. Jeg skal lige have fundet en smart måde at have den på. Så købte jeg noget sportstape, noget smertestillende. Det er nedenunder. Sportstape har jeg brugt. Det er til min ankelskade. Der har jeg ikke mere. Jeg skal købe nyt i morgen. Det skulle vist være alt, hvad jeg købte på den udgang. Jeg havde glemt. Jeg lovede jer at unboxe det kaffe, jeg havde købt. Jeg kan uden unboxe noget af. Vi starter lige med æsken, som jeg selvfølgelig har smidt ud. Men der er denne her. Og kaffen. Og det er inde for samme mærke. Som denne her, jeg har købt. Og så købte jeg denne her, jeg tænker, jeg vil have i morgen. I morgen tidlig, når jeg vågner. Fordi så er det vaskedag. Og så kan jeg godt blive lidt træt. Og det er alt sammen købt inden for kaffekapsler. Der handler jeg meget inden. Det er der, jeg næsten køber alt mit kaffe inden for kaffekapsler til min maskine. Men jeg håber, I har nyt at sætte med i den her lille søndagsblog. Og ellers så håber jeg, at I vil gå ned og trykke på abonner og følge med i mit liv. Jeg vil prøve at lave nye videoer, så meget jeg kan, og når jeg lige finder tid til det. Men I må meget gerne følge mig på Instagram. Der sætter jeg spørgsmål til YouTube-idéer og sådan, og så kan I være, at nu kan I se, at min kammerat har været med. Men det kan også være I med, hvis I ønsker det. Hej hej!